Eleverne på Nordstjerneskolen er meget asociale. De sidder bare med deres mobiltelefoner. Men så sker der noget. Læreren kommer ind, og de bliver enige om, at hun synes, at de skal på tur. Så de lærer nu hinanden at kende noget bedre ved at være på tur. Og det gør de så. På turen sætter de sig ned på en bænk og beslutter sig for, at de vil tage til en fest sammen. Enok har hørt, at Tulej holder fest. De synes ikke, at de har brug for deres telefoner, derfor går de bare til fest uden mobiltelefonerne. Hej hej. Synes du, at fællesskab er fedt, så Robert?